dag der skal jeg ind og møde Peter Folbjerg, som er afdelingsleder her hos Velux, hvor vi skal tale lidt om beregningsværktøjet, vi har udviklet her i projektet. Jamen, lad os gå ind for og snakke nærmere om det. Ja, det glæder jeg mig til. Ja. Det er dejligt og dejligt sted. Ja. Skal vi sætte os ned? Jamen, lad os gå i gang med det. Ja, ja. Vi er her jo i dag for at skulle snakke om det her simple beregningsværktøj, som vi har udviklet her i vores indebygprojekt Total Værdi og Indeklima. Ja. Og jeg er jo super glad for at kunne komme og præsentere og snakke lidt med dig om det her i dag. Værktøjet er egentlig sådan bestående af tre ret simple steps. Og det er et simpelt beregningsværktøj til ligesom at gå ind og estimere præstationsforøgelsen via en indeklimaoptimering. Og desuden så kan værktøjet også gå ind og se ligesom og prøve at synliggøre gevinsten for brugeren i sidste ende, hvad en indeklimaoptimering faktisk vil give for kontoret eller virksomheden på bundlinjen i sidste ende. Ja. Det er jo sådan, at jeg ved jo, I for Velux har jo også været lidt med her i projektet lidt undervejs. Og I skal også til at renovere jeres hovedkvarter her i Hørsholm. Og kan du måske fortælle lidt om jeres kommende renovering og hvad I skal til, og hvorfor I måske kunne bruge vores værktøjet lidt i den her sammenhæng og andre sammenhæng også? Det vil jeg meget gerne. Ja. Altså, det er en gammel bygning, den er fra 89, og den er ikke tidsvarende længere i forhold til den måde, som vi gerne vil arbejde på. Så der er behov for at gøre noget, og vi vil så gribe muligheden og se, hvor langt vi kan drive bygningen i forhold til indeklima. Ja. Vi sælger vinduer, eller det vil sige, i virkeligheden sælger vi dagslys og frisk luft. Ja. Og det er det, vi også gerne vil have i vores hovedkvarter, hvor folk arbejder. Og vi kender forskningen, og vi tror på, og vi ved, at dagslys og frisk luft har en stor betydning for vores kollegers velbefindende og produktivitet i bygningen. Og det vil vi gerne have som en del af, hvad skal man sige, den baseline, som vi arbejder med i forhold til renoveringen. Så at sige, hvordan er forholdene nu? Ja. Så er vi faktisk i gang med at monitorere på bygningen. Vi bruger Natatmo-målestationer, som vi monitorerer på CO2 og temperatur og fugtighed. Ja. Så på den måde får vi en idé om, når vi har data klar, hvordan ser det ud nu? Og vi vil også kunne se på forholdene efter en renovering. Og det vil vi lade indgå i forberedelserne, så vi ved, hvad er det for en produktivitetsgevinst, som vi eventuelt vil kunne få ud af en renovering. Og det er der, jeres værktøj kommer ind, og det er jo fantastisk at have det her værktøj. Det er jo det er noget, vi kan bruge i forhold til renoveringen, og også i forhold til vores arbejde ellers. Ja. Så jeg synes, vi skal afprøve værktøjet nu her med nogle af de målte data, som vi måske har her fra Velux's hovedkvarter. Ja, men vi glæder os til at kigge i det, så lad os prøve. Godt. Det går ud på, det er, at værktøjet er egentlig delt op i fire kategorier, og så også en uden for kategori. Lige nu der inkluderer det temperatur og CO2-koncentration, og som man så kan se, jamen, så er der også noget med både lyd og lys, og det vil vi også komme lidt nærmere ind på, for det inkluderer det ikke lige nu. Man indtaster simpelthen, hvor stor en del af brugstiden vi er inden for de forskellige kategorier. Så lad os prøve at indtaste nogle af de... Jeg har taget nogle data med jo. Hvad det hedder, vi har målt på huset her, men vi har ikke en lang periode af måledata. Nej. Så jeg har simpelthen ikke repræsentative data endnu, så jeg har simpelthen taget nogle data med, som kunne være eksempler på, hvordan det måske er i en bygning. Ja. Og jeg tænker, det bliver rigtig spændende at kigge dem igennem, fordi jeg tænker, det kunne være et bud på en bygning. Ja, så jeg kan se, at for temperaturerne, så er det jo, som du siger, forskellige niveauer. Så hvis vi nu antog, at vi skrev 50% i den første, så er der måske 20% i den næste og 10% på hver af de sidste. Ja. Og hvordan vil det så se ud? I alt. Vi mangler stadig lige 10%. Lad os tage 10% også, hvor der enten er ret koldt eller ret varmt. Ja, præcis. Det tænker jeg. Altså, det viser jo faktisk, at nuværende temperaturforhold, jamen, så er der faktisk mulighed for en præstationsforøgelse på 1,2.
procent. Og det lyder måske ikke umiddelbart af meget, men det er jo så netop det, vi skal gå over og se i vores gevinst i sidste ende, hvad det kan give for virksomheden. Ja. Ja. Lad os prøve med CO2-koncentrationen. Hvis vi siger i det første felt her måske 50% af tiden, og så kan der måske ligge 20% i det næste. Ja. Så har vi måske 15. Og så kan det være, at der var 10% i den sidste, og så måske 5% af tiden, hvor den er meget høj. Ja, hvor den er meget høj. Det kan jo ske nogle gange. Ja. Det kan jo ske. Og der kan vi jo så faktisk se, at den mulige præstationsforøgelse, jamen den ligger på 0,8%. Mm. Og det er jo så heller ikke så højt igen, men det giver helt klart noget i sidste ende. Det vores beregningsværktøj så gør, jamen det er så, at den tager og siger, at det er den størst mulige præstationsforøgelse, vi går ind og regner på. Så derfor så er det 1,2%, som vi tager videre her. Ja. Så går vi over i step 2, og det handler netop om gevinsten og hvad man kan få som virksomhed eller kontor ud af den her mulige præstationsfølelse i sidste ende. Så her så kan man netop begynde at tage sådan nogle oplysninger. Hvor mange medarbejdere tror du, at de er her? Ja, lige præcis. Altså det tal varierer jo lidt, men hvis vi siger, at der var 400... ansatte, så vil det være et bud. Et bud på her. Lige præcis. Og så skal vi også have, hvor meget måske den gennemsnitlige ordentlige løn per medarbejder. Det kan jo variere lidt. Ja, lige præcis. Så nu har jeg ikke fået tal fra firmaet, men jeg kan se, at værktøjet går ind med et bud på 500.000 om året. Lad os skrive 500.000. Det er nok sådan. Antog, at det var det. Både. Høj, der er lavt. Hov, der var lige 50. Kommer et ekstra nul ind der. Super. Og det vil faktisk sige, at man kan se, at den udregnede mulige præstationsforøgelse her, den ligger på 1,2%. Mm. Og det vil faktisk sige, at hvis Velux går ind og laver en indeklimaforbedring i forhold til jeres nuværende forhold, jamen så vil I faktisk ifølge værktøjet kunne tjene 2.340.000 kroner for ud af den her indeklimaforbedring. Ja, og det må man jo sige, at selvom at præstationsfølelsen ikke er så høj måske, så giver det stadig forholdsvis mange penge i sidste ende. Altså jeg er jo glad for, at værktøjet går ind med en konservativ vurdering af præstationen. Det tænker jeg er med til at give troværdighed. Ja. Og så vil jeg også sige, altså jeg hører til dem, der tænker, at 1,2% er en ganske stor ændring. Ja, det synes jeg også. Og man kan jo se, at med det her lønniveau, vi har lagt ind, så svarer det jo til at have fire ekstra, næsten fem ekstra medarbejdere. Ja. Og det er jo rigtig meget. Det giver rigtig meget i sidste ende. Så det repræsenterer jo en rigtig stor værdi for os som virksomhed. Og det mærker jeg jo med til at vise. Ja. Så det er jo rigtig godt. Ser I også andre muligheder for anvendelsen af værktøjet, end netop kun på jeres hovedkvarter? Ja, i høj grad. Ja. I virkeligheden, så det vi sælger for Velux, det er jo indeklima, det er dagslys og frisk luft. Så når vi er ude og tale med kunder til vores produkter, så handler det jo i høj grad om, hvordan vores produkter de påvirker de rum, som vores kunder er ved at opføre. Og det er jo boliger, det er skoler, det er kontorer, det er alle mulige typer af bygninger. Og der vil det være rigtig stærkt at det her værktøj som et dialogværktøj, så man kan demonstrere, at der er en business case i at forbedre indeklimaet. Så det er jo interessant for os på vores egen matrikel, men det er jo langt mere interessant at kunne tage det med ud til dem, vi taler med ude omkring. Og det er jo rigtig stærkt for os, at der er et værktøj, som repræsenterer branchen, som bygger på en konsensus, sådan at vi kan tage det med, der ligger med meget troværdighed i det. Så på den måde er det rigtig værdifuldt for os. Jamen med det så vil jeg sige mange tak for i dag, Peter. Ja, tak. Tak for din tid. Ja. Det var rigtig dejligt, at vi må komme herud. Det var super spændende at se værktøjet. Ja, tak for det. Ja, så tak.